Hej, og i dag spiller jeg mod en af mine venner. Han hedder M.T. Olsen, han hedder Mathias i virkeligheden, men lige meget. Undskyld, I kan ikke høre ham, desværre. Det er noget med bandicam. Og han fik mig, vi spiller lige 2 runder mere. Så tager vi Nacho. Og Mathias bliver rigtig ked af det, han er så lort. Så efter vil vi tage en UHC. Han rammer faktisk. Tillykke. Og det løber han. M.T. Olsen. Ja, det er ikke mig, der har pakket desværre. Jeg ved godt, hvor jeg er. Freestyle til noget. Okay, vi prøver hele tiden at freestyle til noget. De kan ikke få noget freestyle til noget go. Jeg kan i hvert fald ikke finde ud af at freestyle til noget go. Jeg skulle alt for højt. Han kan ikke finde ud af at skade mig. Du rammer altså ikke særlig godt, Mathias. Jeg vil forstå på trække og slå med hånden. Okay, det bliver lidt. Hej. Godt hit. Nej, hvorfor ramte jeg ham ikke? Undskyld, hvis I kan høre min tastatur. Undskyld, hvis I kan høre noget i baggrunden. Nej. Jeg ved godt, det der ikke vil fysisk. Nu skov. Så vi tager lige hurtigt en UHC. Helt almindelig UHC. Det bliver sådan til det, men lige meget. Jeg skyder ikke med bue, fordi det kan jeg ikke finde ud af. Jeg vinder alligevel. Jeg er bedre end ham til PvP. Ja, så vi slutter den her video af med en almindelig UHC. Hvis han gider at tage den. Den hedder bare UHC. Så det bliver den. Og undskyld, hvis I synes, den var for meget end 4 minutter. Det er nok ikke så meget. Men jeg kan kun spille. Den her kan kun optage. Vanligcam kan kun optage 10 minutter. Det er lidt nederen. Der var på et tidspunkt, hvor jeg havde fuld live med diamant i survival games, og så var det gået 10 minutter, og så vandt jeg, men så det var heldigt der, og vi slutter af med en SG. Finally SG. Og man tager selvfølgelig alle mod alle. Og han ved ikke, hvad han venter sig nu. Og hvis jeg synes, jeg hacker, ikke? Så hacker jeg ikke. Og jeg tror gerne, at han vil have en omkamp. Så ja. Det vil han gerne. Jeg synes, jeg er død.
dø selv, mand. God hits. Okay, han er på... Ej, han er på 3,5. Så det betyder den sidste runde, og det bliver... noget bød, du vil se. Du kører F5 på den her. Det var godt sat, det der. Dø med vand og leve. Opud. She's not know I'm right behind him. Han dør. Et slag til. Okay. Wow, hvad skete? Jeg kom til at trykke på... Det skulle jeg aldrig have gjort. Ja, det var det. Så vi ses.